Welcome to Boller News. Kalle, hvorfor har du lige fået ondt i hovedet? Fordi Alexander Foss han lige slog mig hårdt i hovedet. Han er en dum skid, var. Ja, og en hyperunge. De lyder meget rigtige. Ja, det er det også. Du er jo på kokkelinjen, som vi har hørt. Ja, det er korrekt. Hvad laver I på kokkelinjen, udover at ananere? Altså, denne uge, der laver vi mexicansk. Og mig og Mads Anker, vi har lige lavet sådan en lille stærk dressing. Det vil sige, at de har stået og ananeret ned i en meget stærk chilisauce. Ja, det har vi. Lækkert. Ja. Jeg bliver helt sulten. Madpause. Frederik Boller, du er jo en meget uinteressant fyr. Hvad har du at sige til sit forslag? Ej, Jo, du er. Hvordan synes du, det er at gå på Billes Have? Fucking efter skole. det er noget lort. Men jeg elsker det. Så er vi enige. Nej. Jo. Jeg hedder Mads Anker. Når det er dig, der står og spærmede ned i den der sovs der. Hvad? Tak. Det er ikke noget resten til, vi skal se, vel? Nej. Nå, okay. Hej, jeg hedder Frederik Boller. Hvad hedder I? Jeg hedder Line. Rie. Okay, hvad for en linjefag har I? Røde linje. Ja. Hvor er I nederen? Ha. Men hvordan gik det på udflugten til det der høloft? Altså, der var mange ting, der gik galt. Altså, først så troede vi, at den ene hest, den var halv, fordi at den havde et sår på benet, men det var den så ikke. Og det blev den anden, der vi jo kommet sådan lidt ud for strib. Så vi måtte vende om, og så mistede vi min telefon, og vores mad var frossent, og så måtte vi varme det i et hestesauna, og simpelthen alt gik galt. Men vi havde en fed tur. Det lyder hyggeligt. Ja. Hej, Ydre mavemuskler. med en bækkenbund. Det er, at vi skal træne en muskel, der er bag ved den ydre mavemuskel. Okay, interessant. Ja. Skal vi lave hestemassage? Ja, senere i dag. Lave hestemassage. Okay, Hvor vi skal massere hesten. Med Jonna. hvorfor kan I ikke gøre det på mig i stedet for? Fordi du ikke er en hest. Udklædning, tak. Du har ikke de samme muskler som en hest, jo. Hej Kasper, din flotte fyr. Nå. Hej. Nej. Hej alle I flotte fyre. I er nogle tabere. Mange tak. Hvad er jeres kommentar til det? Du Helt grim. rigtigt. I lige måde. Skal du ikke spørge om noget, eller hvad? Overhovedet ikke. Tak. Hej, Boller. Hello. Welcome to Boller News. Jo, tak. Det var så lidt. Ja, rigtig lidt. Hvad har I lavet i dag? Det har du ikke lyst til at vide. Hold op. Det har jeg faktisk ikke. Prøv at gå ned på mit værelse. I dag, der skal vi filme en hest. Fordi den er lækker. Han lugter ikke særlig godt. Katrine, det ligner du er skidt i bukserne. Nej. Welcome to Boller News. Vi vil nu snakke med Linda / Gandalf. Hej Boller. Hej Gandalf. Din flotte fyr. Lad være med det. Det er kun mig, der må det. Ja. Hvad har du lavet i dag? Jeg har været til performance. Og stod og dansede i bar mave. Det skulle I bare se. Ja, det skal vi. Det er fordi vi skal støtte. Det er totalt frækt. Ja, det er meget frækt. Ja, gurketid. Ikke rigtigt. Hej Gandalf. Hej Boller. Nej, du er ikke flot. Gå med dig. Gå med dig. Hej Mogens. Hej. Føler du dig som en stjerne, når du er med i stykket? Ej. Det tager jeg som et ja. Hvad handler stykket om?
Det handler om et mord på en bar, der foregår på en bar, hvor der er, man kommer igennem en hulens masse forskellige ting, og det ender med et voldsomt mord, drab på en ung, smuk kvinde, som skal giftes. Hun bliver simpelthen skudt for åbent tæppe. Det vil sige Tanja. Godt, Mogens, du er så dygtig. Hej Emil, lad være med at drikke alle de øller hele tiden, du bliver pisse. Det skal du fandme ikke blande dig i. Jo, det er min hobby. I er så dygtige. Nej, lad være. Lad være. Gå væk.